Hej. Så nu laver jeg sådan en ret picnic. Jeg har nogle forskellige ting. Okay, I kan lige se, hvad jeg har af snacks. Så jeg har nogle forskellige bolsjer. Og så har jeg en her taske med sådan nogle fidgets i. Min squishy dumpling. Så har jeg noget rent koldt vand. Og noget papir. Det her. Og jeg har spist nogle agurker, så har jeg nogle nødder. Chicken og tyggegummi. Og der var flere riskiks og så nogle selvstændige. Men jeg bare spist den. Og så ligger jeg egentlig bare min telefon sådan der. Og så ser jeg film. Og så ligger jeg på den her. Så hej. Vent lige et øjeblik. Så hej. Jeg glemte lige at sige, prøv at se den her natur, og jeg er i fældepark, og jeg er cyklet så. Ja, men hej.